Jamen god aften. Så blev klokken 14 minutter over 1 om natten. Det har faktisk talt regnet hele dagen i dag. Og det er sådan skiftevis været skomagerdrenge og ikke skomagerdrenge. Men der er sådan set kommet vand det meste af dagen. Jeg tror det stoppede her ved, hvad var klokken? Den var vel 8 eller sådan noget. Jeg stod op klokken 7:30 i morges, ikke? Jamen der regnede det allerede. Nå, men i dag vil jeg så komme ind på alt det, som er så modsat her i Thailand. Der er jo altså mange ting sådan. Altså for eksempel sådan noget som en vandhane, ikke? Den skal drejes den modsatte vej for at åbne herude. Og lyskontakten. Altså når den er nede, ikke? Hvordan er det nu det er? Når den er nede, så er der slukket. Og er den op, så er der lys. Og så den lidt mere alvorlige afdeling, det er jo sådan noget i trafikken, ikke? Altså man kører altså i den anden side af vejen herude. Og der kan jeg da huske, det var dengang vi lige var flyttet til Phuket. Så vi startede med at leje en bil, ikke? Sådan en Volvo 760 GL, tror jeg det var. Noget rigtig gammel lort. Og så viste det faktisk, der lå faktisk en Toyota motor i den, men pyt nu med det. Nå, men så skulle jeg så ud og køre en gang, du ved, alene der, ikke? Jeg skulle op ad nogle bjerge og sådan noget, og så kom der sådan en lige strækning. Sådan en mindre vej, kan man sige. Altså, der var kun et spor i hver retning. Så lige pludselig tog jeg fandme mig selv i, at jeg kørte i højre side herude. Der blev jeg sgu næsten helt bange for mig selv. For der kom en modkørende, det var derfor så gik det lige op for mig, hvad fanden jeg egentlig havde i gang i. Det var altså lidt forvirrende i starten der, og især sådan noget der, hvis man kom til en rundkørsel. Ikke? Altså det hele er modsat lige pludselig. Og i starten der også, altså hvis jeg skulle ud og køre selv, der ved jeg ikke. Jamen jeg satte mig ind i bilen og sådan noget, det var fint nok, ikke? Men hvor fanden var rettet lige hen? Og pedaleren. Så jeg satte mig ind i den forkerte side af bilen. Fordi altså det er simpelthen så indgroet i en, fordi man har boet så mange år i Danmark, ikke? Og kørt så meget bil i Danmark. Så jeg kan godt forstå, at der er mange, især turister, hvor det går galt for dem herude. Altså, de lejer jo de største motorcykler, ikke? Og så blæser de den af. Det er satme farligt, altså. Man skal sgu vende sig til det. Altså, hvis jeg kommer til Danmark i dag, så tror jeg, så vil jeg sgu blive lidt forvirret over, at nu skulle jeg til at køre i højre side lige pludselig. Det tror jeg. Så nu har jeg vendt mig til at køre i venstre side. Men ellers er ikke rigtig sket noget i dag, sådan altså. Jeg har ikke været nogen steder, for som sagt, det har regnet hele dagen. Det har. Og der har været de der, det ved jeg ikke, 27 grader, så der skulle være småkøligt. Jeg har haft trøje på hele dagen. Det har jeg altså. Også fordi jeg har de der blæser til at køre, ikke? Det er så ikke på grund af varmen i dag, det er simpelthen fordi jeg ryger. For at få røgen ud. Så hvis man overvejer at tage en tur til Thailand, man skal sgu ikke gøre det her i regntiden. Jeg ved godt, rejserne de er billigere og sådan noget. Der rejseselskaberne, de siger, ja, men det regner måske et par timer, og det er mest om natten og sådan noget. Glem alt om det. De er fyldt med løgn, man. Det pisser ned herude, når det passer det, og pisse ned. Så lad være at tage herud, når det er regntid. Det duer sgu ikke. Det er sgu spild af penge, altså. Hvem fanden giver at rende rundt i regnvejr herude i 14 dage, mand? Det er der ikke noget ved. Nej, så vent til sæsonen, den sætter ind, ikke? Det er jo der, ja, hvad er det? Det er sidst i november, sådan først, ja, sidst i november cirka, ikke?
Så stopper regntiden, så går vi ind i vinter. Så er der sådan en behagelig temperatur, hvor man kan trække vejret herude, vil jeg sige. Men altså, billetterne, de er så også noget dyre, selvfølgelig. Det er de altså. De koster ikke alverden lige nu. Men det kan jeg da godt forstå. Og det er jo altså ikke kun her i Bangkok, det regner. Det er jo det meste af Thailand. Og så er der sted som Phuket, hvor der er mange, der tager hen, ikke? Jamen altså, der har de jo kun 2 årstider. Der er de regn og sommer. Der er de ikke vinter nede. Det har de altså ikke. Men der er sidst i november, der er, og så nogle måneder frem, der er det også fint at tage på Phuket. Det er det. Ja. Ja, hun lige gået i seng. Hun er sgu træt i dag. Menuen, den er lige fået serveret. Den står på kobe beef og kartofler og brun sovs. Der er desværre ikke flere rødbeder, men byt nu også med det. Det går nok. Det er så bløde løg og sådan noget også. Så det er fint. Der er sgu ikke noget at klage over. Vores pige i huset der, hun har ikke været her de sidste 3 dage. Hendes søster var kørt galt på scooter. Og omkring pizzerne lugter ved, så, og lå på hospital og sådan noget der. Så hun tager det op. Så nu er der så meget, der står for rengøringen. Med at vaske gulve og sådan noget, ikke? Fordi altså, når det er regntid, og ved, så har jeg 4 hunde, ikke? Ud ind, ikke? Men hun har sagt, altså hvis jeg ikke gør det der, hvis jeg ikke gør gulvene rene og sådan noget, der ved, altså støvsuger og vasker og sådan noget der, så vil hun sgu ikke have hunden herinde. Fordi som hun siger, altså det kan ikke passe, jeg skal til at knokle, når jeg kommer hjem. Jeg har arbejdet i mange timer. Så det er så min opgave lige på tiden, men det er jo lige meget, altså. Det tager en halv time eller 3 kvarter eller sådan noget, ikke altså. Så hvis man tager lidt med ro. Ikke? Og der er jo ikke 42 grader lige nu, så det er sgu fint nok. Så får jeg også bevæget mig lidt. Så er jeg vist ingen skade. Tror jeg ikke. Nej, men ellers var der ikke noget sådan lige i dag. Udover det der med, at alt er så omvendt herude. Og ja, også det er sådan noget, altså også der giver til, altså, det der med omvendt, det er ikke noget, der giver til mig. Men noget, der giver til mig, det er, at du har en aftale med en håndværker eller sådan noget, ikke? Eller som her for et par dage siden med nogen, der skal komme og lave internettet, ikke? Jamen, de kommer i morgen klokken 2, ikke? Og bla, ikke? Jamen, så kommer de måske i overmorgen, eller i overmorgen igen klokken 2. Det kan man altså ikke regne med herude. Det kan man lige så godt vente sig til. Altså, i dag, det er ikke i dag herude. Det er det altså ikke. I dag, det kan nemt være i morgen, eller i overmorgen, eller i overmorgen igen. Og lige stande sådan noget, hvis man skal med en bus for eksempel, ikke? Jamen altså, den kører, når det er sådan, der er folk. Ikke? Der er sgu ikke noget stoppested med tider på og sådan noget der. Det er der ikke. Det eneste, du så sådan set kan regne med, er offentlige transportmidler, ikke? Jamen det er jo fly, og så vil her det Skytrain. De har da en køreplan. De har busser ikke. Nej. Det har de ikke. Sådan nogle ting irriterede mig i starten. Altså, jeg er ved at vende mig til det, ikke? Altså, jeg har vendt mig til det. Som Inge, hun siger, det kan ikke betale sig at hisse op, så får man bare endnu varmere. Og det er da også rigtigt. Nej, men ellers ved jeg ikke rigtig noget. Som I kan se, så er bordet nu, det er blevet sat i vinkel. Ikke? Det er jo fordi hun sad på min højre side, og hun fik alt mit røg lige op i ansigtet. Og det må da også være træls, når man ikke ryger, ikke? Så nu står det altså i vinkel. Men altså, hun er næsten heller aldrig hjemme, når det er lyst, så hun kan jo sagtens se noget i skærmen, eller på skærmen der, ikke?